Hun sagde, at det var en hjemmelsudfordring. Jeg er bare nødt til at sige, det var grundlovsbrud. Ikke bare almindeligt lovbrud, grundlovsbrud. Og det er hende som statsminister, der er ansvarlig. Og det er også hende, der er nødt til at stå til ansvar, indtil den her sag er kørt helt til. Politiker, det er godt, 2,5 minutter.
demonstrerer sig flot, at de fortsætter med at indsætte, som de er for kendt for. Så stor hilsen fra mig, held og lykke derude, og så håber vi alle sammen. Vil du klare det lidt? Astro og gruppen, vi er vant til ved foran. Vi hænger ind i bremserne. Tak til alle, der kommer. Traktor. Tak til vores sponsorer. Tak fordi I stod op om os. Brasil! Statsministeren inden aften! Astro-gruppen har 10 års jubilæum i center i Nørre Hostrup, hvor de lancerer grøn vækst og vandplaner. Jeg tog nogle bønder ud. Ved det bord, hvor jeg sad, sad det flere bønder. Blandt andet Torkel Fink. Da vi var færdige og hørte mødet, så så jeg, det her, det lukker og slukker dansk landbrug. Gjorde det, eller prøver de på det? Næste morgen klokken 6. Nogle af dem, der er tæt på mig, de ved godt, at jeg kan godt finde at ringe lidt tidligt for at cykle altid fra 5:30 til 6:30, så er vi klar. Næste morgen klokken 6 ringer der til Torkel Fink. Og siger, Torkel, vi skal have gang i noget. Der skal ske noget. Inden for en uge havde vi Henrik Høgh, fødevareminister. Helge Lorentzen, chef, konsulent for Landbrug Syd. Han tænkte sig, at Clarksen, landmand, ude i Tøndermasken og i Tyskland, og brødrene Jørgensen fra Als. Så lavede vi et program i løbet af en uge, så kørte det. Gruppen Landbrug Syd, som er gået lidt på pension. Og Helge, han er nemlig en kammerat, for han tager telefonen aften, lørdag og søndag. Vi har haft et godt samarbejde. Velkommen til, Helge. Og har vi Aderskov Hunde! Og Helge, det er Rosa, at hun giver dig tid. Så Erik, du har ordet og har taget Troens minutur med til I andre, så ved I, hvordan det foregår. Også til dig, Erik Ugild. Værsgo, Erik. Ja, tak for ordet og indbydelsen til at komme her i dag. Da jeg skulle forberede mig, så blev mit første ord skakmat. Jeg har sjældent, når jeg har været ude til noget, været så skakmat, som det er tilfældet i dag. Jeg blev skakmat i dag for 14 dage siden, den 4. november. Jeg stod og finsorterede vores aftaler til den kommende sæson, og blive kaldt ind til en pressekonference med Mette Frederiksen. Her meldte Mette Frederiksen, som alle bekendt ud, at alle danske mink skulle aflives så hurtigt som muligt på grund af coronavirus. Vi blev alle på Voldstrup dybt chokeret, og fattede slet ikke udvendigt, at vores indsendte prøver for covid på begge vores farme uge efter uge havde været negative. Vi har to farme med 5.000 avlstæver og 28.000 valpe. Min far startede med 70 hæver i 1956, og lavede selv foder hver dag. Som 16-årig købte jeg 12 hvide tæver og 3 hanner i 1962 for mine konfirmationspenge. Minkene gik på min fars farm, og siden dengang har jeg, når jeg var hjemme, været på farmen næsten hver dag, 7 dage om ugen, i 58 år. Min mor var med i pelseriet, indtil hun blev 85 år, og alle vores 6 børn har hjulpet på farmene efter skoletid og i deres sommerferier. De 58 år
har været fantastiske år med sorger og glæder. Jeg har været med i 4 kriser for erhvervet, hvor man om de to første brugte Bibelens ord med 7 gode år og 7 magre år. Derefter fik vores erhverv fra 93 til 2013 20 fornuftige økonomiske år igen, for igen at få 6-7 lignende indtjening fra 2014 til 2020. Og minkavlerne ser i dag igen fornuftigt, og minkverdenen ser igen i dag fornuftigt ud prismæssigt, fordi produktionen i alle lande er gået drastisk ned, og dermed er der mulighed for bedre priser i de kommende år. Og her har vi jo netop en af dansk pelsdyravls mange styrker i forhold til mange andre erhverv. Vi har haft den grundfæstede opfattelse, at det er udbud og efterspørgsel, der skal sætte prisen på vores indproduktion. Når priserne på auktionen stiger, udvider avlerne, og nye kommer til. Når priserne igen falder, går nogen mange for lidt, stopper. Dermed falder produktionen, og priserne stiger igen. Pelsdyravlerne har været enige om, at de aldrig skulle gå efter tilskud/socialhjælp fra staten, når priserne var for lave. Vi ville klare os selv på markedsvilkår, for dermed at have mulighed for at få en god indtjening igen. Men den 4. november 2020 stod Mette Frederiksen et af Danmarks mest anerkendte erhverv ihjel på ganske få sekunder ved at befale, at alle danske mink skulle aflives hurtigst muligt. Vi bliver alle dybt chokeret, og mange forsøgte at få dokumentation for statsministerens ordre, men der kom ingen troværdig begrundelse. Kun nogle skrækscenarier, som de følgende dage bliver afvist af flere og flere danske og udenlandske eksperter. Det viser sig, at Danmark, Statens Serum Institut med flere, i måneder havde undladt at videregive resultaterne af de danske undersøgelser til den store omverden. Det er først sket for nogle få dage siden, hvilket har rejst en stor kritik af regeringens nedslagning af verdens bedste pelsdyrerhverv på et ukorrekt grundlag. I dag er det 14 dage siden ordren blev givet, og jeg vurderer, at 99% af alle mink i dag er slået ihjel og gravet ned i Midtjylland. Jeg kan ikke finde ord for regeringens handlemåde, for det viser sig, at lovgrundlaget slet ikke har været til stede. Men det bekymrer slet ikke en diktatorisk statsminister. Vores opfattelse af regeringens gerninger kan bedst betegnes med ordet kaos. Og jeg vil helt undlade at nævne alle de overtrædelser, regeringens beslutninger har medført, blandt andet med hensyn til miljø- og dyrevelfærd. Overtrædelser, som I som landmænd havde fået kæmpe bøder for, og eventuelt havde fået fængsel for. Jeg har for første gang i mit liv været totalt skakmat. Statsministeren, regeringen, indrømmer at have overtrådt grundloven, og med ordet undskyld vil regeringen køre videre uden nogen konsekvens. Det er ikke et demokrati værdigt. Men næsten alle avlere adlød Mette Frederiksens ordre, uden at tænke ret meget. Allerede torsdag den 5. november gik de fleste i gang med aflivningen og arbejdede 14-16 timer i døgnet. Og uden at have fået noget som helst på skrift fra regeringen om økonomien osv.
Jeg har i allerhøjeste grad været imponeret af hele pelsdyrfamiliens saglige optræden i medierne i denne forfærdelige periode, hvor alle har fokuseret på kravet om saglig begrundelse og dokumentation, uden at høre ret meget fra regering og myndigheder. Lige så er jeg dybt imponeret over landmands og byboers store forståelse for vores forfærdelige situation på grund af Mette Frederiksens svinestreger og ulovligheder. Endvidere har vi i minkerhvervet grund til at være dybt taknemmelige for pressens intense dækning af hele forløbet. Medierne har været med til at synliggøre regeringens, Statens Serum Institut og Fødevarestyrelsens manglende og urigtige arbejdsmetoder, der førte til den katastrofale nedslagning af alle mink. Og hvad er læren af denne katastrofe så for samfundet, erhvervslivet og den enkelte borger om Mette Frederiksens handling i denne forfærdelige historie? Punkt 1. Et uhyrligt magtbegær dikterer sammen med få ligedannede politikere, hvor man ikke respekterer det samarbejdende folkestyre. Et embedsmands forskningssystem, hvor nogle bedst ved selv og ej respekterer, hvad der er politik og hvad der er korrekt faglig viden. Punkt 3. En regering og dets faglige system, der nonchalant afviste at bytte til erhvervet og hele erhvervets faglige ekspertise. Punkt 4. Behandlingen af minkerhvervet er en tro kopi af nogle embedsmænds og nogle politikers behandling af hele landbruget gennem de sidste mange år. Punkt 5. Hvem, hvad bliver den næste, der skal slagtes? Og til sidst, kræv statsministerens afgang og stille hende for en domstol. Til slut vil jeg benytte lejligheden til at bringe en meget stor tak til dig, Hans Peter Akkersen, og Æresgaard-gruppen for 10 års fantastisk indsats for at få sat fokus på systemernes forsøg på helt at tage magten fra politikerne og Folketinget og nedgøre hele landbrugserhvervet. Din indsats har været rendyrket idealisme for det erhverv, der altid har ligget dig meget, meget nær. Jeg takker dig som landmand. Jeg takker dig som pelsdyravler. Dem skulle vi have nogle flere af, og jeg håber, at det samlede landbrug vil bakke op om at få renset ud de steder, hvor det er nødvendigt. Jeg har til slut kommer til bunds og får ryddet op i det offentlige system, der i allerhøjeste grad har været med til at pisse på de landmænd, der hver dag står op og passer deres arbejde og sørger for, at man får fremmede valutaer til Danmark. Tak, Jens Peter, og så er det en lille blomst til din kone, fordi du er altid selv gavmild. Husk nu at give mig. Til slut, så siger jeg mange tak for lydhørighed, og jeg må sige, at jeg endnu en gang er imponeret af, at så mange møder op til Æresgaard-gruppen og Jens Peter Akkersens kom sammen. Ha' en god dag. Tak, Jens Peter. Tak, fordi I alle sammen er her i dag. Det er bare fantastisk at se, hvor mange der bakker op omkring et pelsdyrerhverv, som jo blev nedlagt med et pennestrøg hen over natten af den socialdemokratiske statsminister og regering. Jeg ved for rigtig mange af minkavlerne og deres familie, at det betyder rigtig meget, at I er så mange, der er her i dag og bakker op. De har nemlig brug for vores støtte. Ikke kun den støtte, vi kan give på Christiansborg for at sørge for, at den her sag den bliver ført helt til enden.
For den her sag er ikke slut med Mogens Jensens afgang i dag. Og minkavlerne og deres familie har i den grad brug for vores støtte. De har brug for vores støtte til at sørge for, at de får en fuld og retfærdig erstatning. De har også brug for vores støtte for, at de får reel retfærdighed for det, de har oplevet. Fordi nok er Mogens Jensen som fødevareminister gået af i dag. Han har trukket sig. Og så er det sådan lidt ligesom om, så tænker man, så slutter sagen her. Det gør den ikke. Nok er nok, og sagen er ikke slut. Den her sag, den har én beslutningstager bag sig, der skal stå til ansvar. Det er den socialdemokratiske statsminister, Mette Frederiksen. Det var hende, der traf beslutning på vegne af regeringen og som statsminister og aflive et helt erhverv i Danmark. Hen over natten, på mange måder fagligt grundlag, der kan diskuteres, og på et grundlag, som jo har vist sig at være decideret grundlovsstridigt. Det er Mette Frederiksen, der er statsminister. Det er hende, der har truffet den her beslutning, og derfor er det også hende, der skal stå til ansvar for den beslutning, hun har truffet. Det kan man ikke bare tørre af på fødevare Mogens Jensen, eller på embedsmænd, eller på alle mulige andre. Det er hendes ansvar. Hun har også sagt, det var en fejl. Jeg tror faktisk, hun næsten er gået så langt, at hun har sagt undskyld. Jeg kunne ikke sådan rigtig mærke, det var dybfølt. Og jeg kan i hvert fald konstatere, at hun har ikke hverken været ude i Dansk Landbrug eller ude hos en minkavler eller andre og kigget dem i øjnene og fortalt dem, hvorfor hun har truffet den beslutning, hun har. Og hun siger, det var en fejl. Hun sagde, det var en hjemmelsudfordring. Jeg er bare nødt til at sige, det var grundlovsbrud. Ikke bare almindeligt lovbrud, grundlovsbrud. Og det er hende som statsminister, der er ansvarlig. Og det er også hende, der er nødt til at stå til ansvar, indtil den her sag er kørt helt til. Sikrede han, at det ville de skam. 5 dage senere tog de livet af dansk minkavl. Det er bare ikke.